Hvad synes du, eller hvad tænker du angående praktikanter og studiejobber? Jamen, det er jo noget, vi fra Uddannelsesrådet har sat fokus på, fordi vi skal udvikle os og have rigtig mange unge mennesker til at vedblive at være i Slagelse Kommune, og også stifte familie og måske også få job her, så kræver det, at de under deres uddannelse kan komme i studiejob. Og derfor er kommunen også gået forrest og har tilbudt mange studiejob, og jeg kan se virksomhederne begynde nu at følge efter og også tilbyde studiejob. Praktikpladser, de er meget væsentlige i forhold til hele vores erhvervsudvikling. Vi skal have unge mennesker til at søge vores erhvervsskoler, og hvis de kan få sikkerhed for en praktikplads, så er jeg også sikker på, at de søger ind på erhvervsuddannelserne.